fornemt her. Nogen vil sikkert sige, at det er noget gammelt lort. Og det er i hvert fald gammelt, men om det er noget lort, det synes jeg ikke lige, vi skal sige. Men det kører fantastisk. Den er 65 år gammel, og den kører endnu. Og jeg baserer dværgen nu, sådan nu. Hold stamlingen. Peter Jacobsen har stjernestatus i en lukket verden. I togentusiasternes rækker. Han kører nemlig MY-lokomotiver både som arbejde i et privat fragtfirma og for Danmarks Jernbanemuseum med den 65 år gamle MY'er, der kort og godt er kendt som 1101. Lige nøjagtigt, specielt 1101 her, den har jeg et godt forhold til. Den er altid, synes, den er været sjov at køre med. Den er flot, ikke? Den er ført tilbage til oprindelige. Og man kan også sige i hvert fald en ting, altså lyden, den er jo ikke at fornægte af den. Jeg synes, det lyder rigtig godt, og det ved jeg i hvert fald ikke er helt alene om. Så jo, det er jo sjovt at komme ud. Altså, det er jo lidt ligesom folk, der har en veteranbil eller et eller andet. Det er sgu... Det er jo skægt. At holde et gammelt lokomotiv kørende kræver noget. Bare det at få det startet er bøvlet. Jeg er jo ikke så stor, jeg kan ikke nå derned, så jeg har sådan en lille finte. Vi gør, at man starter sådan en maskine her. Man bruger lige på foden og sætter den hurtiggas på. MY'erne trak læsset for DSB fra 1954 og frem til 2001. De havde både passagertog og godstog hægtet efter sig, og blev på den måde en del af livet for mange mennesker. Som du kan se, så er der er ikke så meget plads heroppe på sådan en her. Det er lidt trangt, og der, som du kan mærke også, så er der godt varmt. Der er ikke klima eller noget som helst. Det er jo gammelt forhold. Godt håndværk, der over årene er blevet til en ordentlig portion nostalgi, sikrer togene masser af fans. Her i morges, da jeg kom 2 timer før vi skulle afgå her, altså bare egentlig at komme ud fra pladsen, der stod der et videokamera op på broen og ventede på at jeg kom ud og startede op. Ikke også? Altså, så må sige, så man fandme engagerer, ikke også? Altså, det er jo lækkert, ikke også? At der er nogen, der gider det. Det må jeg indrømme, det synes jeg er dejligt. Så viser det jo, det man gør, ikke også? Det er det hele værd. Ikke?